Velkommen hos Galleri Tovar. Kom med indenfor. Mit navn er Frederik, og jeg er fotograf. Jeg har startet mit eget galleri her for 2 år siden, og jeg tager primært landskabsfotos med henblik på de her lokale motiver fra Sæby og Frederikshavn. Jeg synes, det er rigtig sjovt at bare komme ud i naturen og gå for mig selv, og de her specielle solopgange, hvor man står helt alene, og så lige pludselig så begynder solen at varme en, og fuglene begynder at synge, og man føler alligevel, at man ikke er helt alene. Så det er ret specielt, og så når jeg kommer hjem næste morgen og ser billederne, så har det været hele turen værd, selvom man ikke får så meget søvn den nat. Jeg åbnede galleriet her, fordi jeg gerne ville udstille mit eget kunst, men jeg fik hurtigt indgået nogle samarbejder med nogle andre lokale kunstnere, blandt andet Sten Carlsen, som laver nogle mega fede, glade, farverige malerier og lærredsplant med motiver her fra Sæby og Frederikshavn. Så har jeg Jan Langhjem, der laver de her rigtig fede landskabsmotiver, hvor der er lidt et twist med nogle barndomstanker, der gør, at de her malerier får nogle lidt sjove, finurlige og lidt stof til eftertanke også. Så har jeg lidt forskellige bronzefigurer også fra Max Høyer Jacobsen. Så har jeg nogle krukker og vaser fra Tina Færk, som laver lidt forskellige sjove damer på med nogle store øreringe og store briller. De er rigtig flotte og giver lidt et andet twist herinde i galleriet, hvor der er lidt mere feminin look på, hvor de andre kunstnere er måske lidt mere rå og maskuline med de her bronzefigurer. I er altid velkommen til at komme ind og kigge i galleriet. Det koster ikke noget, og det kan være, der er et eller andet, der inspirerer jer enten til at få noget ny kunst hjem eller komme ud i naturen og kigge.